kunne godt drikke en øl, altså. Jeg ved sgu ikke. Jeg tror, vi er nødt til at åbne vores egen bar. Ej, vi skal åbne en bar i Lufthavnen i dag. Og det glæder vi os meget til. Jeg gør i hvert fald. Så er der sgu åbent her i Københavns Lufthavn, og det er jo simpelthen så fedt. Så nu bliver det lidt sjovere at rejse, ikke? Når vi skal ud af landet, så det er det, vi aldrig kommer videre end hertil. Ej, det er sgu fedt. Det bliver vi er glade, Lufthavnen er glade. Vi har åbnet her for et par timer siden, og så har vi tænkt os aldrig at lukke igen. Så du kan spørge mig om 100 år, så er den åbent i 100 år. 24-7, altid åben, altid øl og altid glade mennesker. Perfekt.